8-12 kommer til at vende over til venstre side i øvrigt. Ballet 8-12 må også gerne holde sig klar, og så lige en opfordring til jer, som har skrevet jer på en liste med årsnåle. Husk lige det der punkt i programmet, ikke gå for langt væk, når vi kommer dertil. Men først, mine damer og herrer, så vil de her fantastiske unge mennesker gerne slutte deres latinopvisning af med en forrygende jive. Værsgo. Ja, tak til de tre publikum, som klapper med, så vi ikke ser, at vi kan få hele salen med. You wiggle and you giggle and you obey. You shuffle and you scuffle and you obey. You rock it and you stomp it and you obey. You move it and you groove it and you